Hvad er coaching så ikke? Coaching er ikke at komme med råd nogensinde. Coaching er ikke på den måde at være en mentor. Du kan godt integrere det i din måde at være mentor på, men du er ikke mentor som coach, fordi som mentor har du en viden, du videregiver til din mentee, hvor du som coach har en række powerful metoder og spørgsmål, du videregiver til din coachee. Du fikser ikke din klient. Du holder et rum, så de kan reflektere og spare med dig omkring, hvad de står i og hvad deres næste skridt er. Så du fikser dem ikke, du giver dem ikke svaret, du tager ikke ansvaret. Du fortolker ikke, hvad din klient siger. Du er heller ikke trænet i at fortolke, hvis du er coach. Så du på den måde hverken analyserer, diagnostiserer eller fortolker på din klients vegne. Og det at tro, at du ved, hvad klienten skal, er noget, der ikke bor i det coachende sind. Det ligger vi til side, når vi coacher, og holder en åbenhed omkring, at klienten ved, hvad der er bedst for dem. Er det ikke bare befriende, at det er dem, du arbejder med, der skal finde ud af at mærke ind i, hvad de skal og ikke skal, og dig, der holder den professionelle form. Super inspirerende som coach, har jeg oplevet igen og igen, og selvfølgelig også for dem, du coacher.